I Vor Herre Bevares besøger vi denne gang hele to lidt usædvanlige kirker. Den ene er opført i middelalderen og har flere hundrede år på bagen, mens den anden kun er lidt over et århundrede gammel. Men hvor de fleste kirker trods alt ligger med en vis afstand, så ligger disse to kirker klods op af hinanden. Det er kort sagt kirkerne i Skive, som denne gang får besøg af Vor Herre Bevares. Præcis hvornår Vor Frue Kirke, den ældste kirke i Skive, er bygget, ved man ikke med sikkerhed, men man regner med et tidspunkt omkring 1200-tallet. Op igennem det 19. århundrede begyndte kirken efterhånden at være for lille til mængden af kirkegængere i byen, hvorfor man begyndte at undersøge mulighederne for enten at udvide eller ganske enkelt nedrive den gamle kirke. I 1896 begyndte arbejdet så med at opføre byens anden kirke, den der hedder Skive Kirke. Kirken blev bygget for at give plads til det voksende antal kirkegængere i byen og stod færdig to år senere i 1898. Vel at mærke blot et stenkast fra den eksisterende Vor Frue Kirke. Axel, du er sognepræst, både her i Skive Kirke og også over i Vor Frue Kirke. Og de her to kirker, de ligger jo altså lige klods op ad hinanden. Man fristes jo til at spørge, hvad i alverden er meningen? Ja, og det spørger alle om, der kommer her. Hvorfor har I dog to kirker liggende lige ved siden af hinanden? Det er så påfaldende, jeg er ikke vidende om, at der er, man næsten har andre steder i landet, hvor det er så tæt på hinanden. Og det er jo en længere historie, men den gamle kirke lå der selvfølgelig først, og på et tidspunkt, der i 1800-tallet, hvor befolkningstallet herhjemme jo vokser, og det gør det også i Skive, og skibonitterne, flittige kirkegængere, kunne efterhånden ikke være i kirken. Der var simpelthen ikke plads nok en ganske almindelig søndag, og var der noget særligt, så var det helt galt. Så der skulle simpelthen en større kirke til, og der var flere muligheder. Men man overvejede i første omgang, om man ikke kunne udvide den, og havde flere arkitekter på at arbejde med det, men man havde heller ikke rigtig nogen penge til det. Altså, det er også kostbart. Så sker der det, desværre, eller vil vi i dag sige heldigvis, for på et tidspunkt, der opdager man over i Vor Frue Kirke, bag ved kalken, de fine hvidkalkede hvælvinger, at der er der maling bagved. Nogle farver dukker op, og så får man tilkaldt en fra Nationalmuseet, som kommer og kigger nærmere på det og får det afdækket, og det viser sig, at der er et billedværk, et enestående billedværk fra den ene ende af kirken til den anden. Hvælvingerne er simpelthen et stort maleri med en masse helgenbilleder og en meget sjælden samling. Så det bliver kirkens redning? Ja, og så får man jo ikke lov til at pille ved kirken og udvide den. Den bliver mere eller mindre fredet i klasse, jeg ved ikke hvad. Så der kan ikke røres ved den, men det bliver den jo ikke større af. Så hvad gør man så i stedet for? Ja, jeg siger heldigvis, så bliver kirken reddet, fordi hvis man, og det gjorde man jo nogle steder i Holstebro og i Herning, vel også, jamen der satte man bulldozerne, eller hvad, den tids bulldozer på, så jævnede man fjernede den gamle kirke, og så byggede man en ny der, hvor den var. Ikke? Det kunne man ikke gøre her, og man havde heller ikke råd til det. Og så er den helt fantastiske historie, da det alt tegnede sort, og man simpelthen ikke kunne finde nogen vej ud af det her, at nede hos præsten en juleaften, der ringer det på døren, banker på, og udenfor står den lokale apoteker med frue, og de har et brev i hånden,
og de overrækker det til præsten, Lohmann hed han dengang, meget aktiv og energisk præst, som havde forsøgt det her med kirken, og så står der i brevet, det er et gavebrev til Skive Sogn, at de vil stille 100.000 kroner til rådighed. Og det hjælper jo gevaldigt, gjorde i hvert fald dengang. Og med midler ved siden af, var det nok til at bygge en helt ny kirke. Den ligger jo lidt anderledes i forhold til, hvordan man normalt ville placere en kirke. Ja, og det var jo så spørgsmålet, altså den gamle skulle blive der. Ingen tvivl om det, men hvor skulle den nye så være henne? Og der var mange muligheder op at vende, men der var grunden her på kirke, det som er kirkepladsen i dag, oprindeligt en markedsplads. Og så fortælles det er sådan den historie, der først og fremmest hører til, at det siges af apotekeren ved en lejlighed har sagt, at nu når han sponsorerede hele kirken, så ville han da gerne, sådan var det nemlig ved den gamle kirke, når han stod ude på trappen nede ved apoteket, der ligger nede ved, der lå nede i byen, længere nede i byen, så kunne han se op på Vor Frue Kirke på tårnet, så kunne han se, hvad klokken var. Og det ville han det egentlig gerne. Han også kunne på den ny. Så gav det sådan nogenlunde sig selv, hvor det kunne være henne. Som de fleste nok ved, så har det netop været den helt store sæson for konfirmationer. Men hvordan ser konfirmationen anno 2014 egentlig ud? I gamle dage var det jo noget med at træde ind i de voksnes rækker og så ellers ud og tjene bagefter. Men sådan er det ikke mere. Nu kan I komme med til konfirmation i Sønder Felding. I Sønder Felding har der været konfirmation, som så mange andre steder her i landet. Sognepræst Orla Villekær fører dette hold konfirmander op af kirkegulvet. Men hvad er det nu lige konfirmationen er? Jamen, det er jo en fantastisk, kan vi sige, mulighed for at få lov selv at bekræfte, kan vi sige, dåbens pagt. Og så er det også en fantastisk mulighed for familierne at være med til at fejre, kan man sige, en dreng, en pige, som man elsker, og man sætter centrum på en helt særlig måde. Så det er en fantastisk god folkelig tradition. Det står ikke noget om i Bibelen, man skal konfirmeres, men altså Jesus som 12-årig i templet, der er ingen tvivl om, at det er noget med, at han blev bar mitzvah, at han egentlig også på en måde blev konfirmeret. Så det er en god tradition ved overgangen fra barn til voksen, at i den periode der er det vigtigt, at de finder ud af, at de må selv tage ansvar, og altså også i det her tilfælde over for Gud. De fleste vil nok sige, at konfirmationen er der, hvor man går fra at være barn til at være voksen, selvom mange dog ikke betragter en konfirmand som en voksen. Så hvad er det så lige, der berettiger en konfirmation? Det berettiger en dag, det er jo i og for sig kun, at det er sådan en form for overgangsrite mellem barn og voksen. Og det er rigtig gamle dage, der skulle man konfirmeres for så at komme på landet, og man skulle have skrevet i sin bog osv. Men det er stadigvæk, kan man sige, en meget vigtig handling med, at de unge mennesker selv får lov til at tage stilling til den gave, de fik i deres dåb. Og her er det altså mulighed for at sige ja tak, jeg vil fortsat gerne have invitationen til den himmelske fest. Den vil godt fortsat have med ud på livets vej, og jeg vil gerne blive i det kristne, den kristne tro på det kristne livsgrundlag. Så det er en eminent god mulighed. Og for os i kirken er det jo en fantastisk mulighed for at fortælle noget om kristendom. Ganske enkelt, hvad er det, vi tror på? Fordi kristendomsundervisning i skolerne er jo forholdsvis begrænset, hvad de får der. Så jeg synes, det er en eminent mulighed for os i kirken. Så vi skal gøre meget for at holde fast på den tradition. Du ser den levende på alle hans gerninger og alle hans væsen. Tror på Gud Fader, den er mægtigere på Jesus Kristus og på Helligånden, sådan som vores kristne tro lever hos. Vil du konfirmeres i den kristne tro? Den er mægtigere Gud, vor Herres Jesus Kristi Far, som i dåben har gjort dig til sit barn. Han styrker dig i din tro og giver dig håb. Han velsigner dig og bevarer dig i sin kærlighed. Amen. Ordet til dig, Thomas, er fra Johannes Evangeliet, kapitel 8, vers 51. Her siger Jesus: Den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Man kan også godt vælge at blive nonfirmeret. Det synes jeg ikke. Altså, jeg vil godt også blive konfirmeret i kirken. Det synes jeg, det er det rigtige at gøre. Konfirmationen er en stor dag, både for konfirmander, men også for præsten.
Det er jo kanon. Det er jo fantastisk at være præst og få lov til at opleve så mange glade mennesker og konfirmander. Og dem, som siger, at konfirmander bliver konfirmeret for pengenes skyld, festens skyld, det gør det også. Men når du står foran det og ser dem ind i øjnene, og de siger ja, og du mærker deres håndtryk, så er jeg ikke et sekund i tvivl, at rigtig mange mener virkelig, hvad de siger ja til. Andre er måske ikke helt klar over det endnu, og det er helt ok. Men det er en fantastisk oplevelse, og det er jo en herlig dag. Og i morgen skal vi på Løbro mandag, vi har konfirmandfest osv. Så det er virkelig det er et højdepunkt. Så tager vi sådan her, og så tager vi et foto. Så tager vi en til. Det er faktisk en selfie. Orla Villekær mener, det er vigtigt, at konfirmationen afholdes i øjenhøjde med de unge mennesker. Altså, jeg har jo evnlig guitar med til almindelige gudstjenester, når vi har dåb og så videre, så har jeg tit en sangafdeling der. Og ellers er det jo mere for at sige, at det er på konfirmandernes præmisser også, at de skal kunne se sig selv i det. Og jeg bruger jo meget tit guitar i konfirmandundervisning for at have lidt mere moderne. De skal også kende salmer, og vi synger mange salmer. Men det er også vigtigt, at vi har de her lidt mere moderne lovsange, som er mere rytmiske. Og det kan jeg garantere dig for, at det er noget konfirmander, de faktisk bedre kan lide. Det er også salmer, de er rigtig glade for. Men altså, når vi har Worship After Dark, hvor vi har band og guitar og så videre, det er det, de siger, så er det godt at gå til gudstjeneste. Så det er så vigtigt, at vi i kirken også har udtryksformerien musikalsk og musisk, som gør, at her føler konfirmanderne så godt hjemme. Og det er så årsagen til, at jeg også gør det på den måde her. Når man bliver ansat som præst i den danske folkekirke, så er det en omfattende proces med jobsamtaler, prøveprædiken og meget andet. Men når man så endelig får jobbet som sognepræst, så skal man også indsættes i den kirke, hvor man skal arbejde. Vi var med, da landsbyen Ejsing fik sin første kvindelige præst. Søndag den 18. maj ringede kirkeklokkerne til fest i Ejsing Kirke ved Vinderup. Sognet skulle have indsættelse af deres nye præst, Mia Dyrborg Knudsen, som dog tidligere har vikarieret på egnen. Nu har jeg jo ikke været præst så længe, så jeg synes jo stadigvæk, det hele er virkelig spændende. Noget af det, jeg har været rigtig glad for, det er faktisk at have konfirmanderne. Jeg synes, det er fantastisk at lære dem at kende og prøve at skabe sådan en forbindelse til dem. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt. Mia Dyrborg Knudsen kommer selv fra storbyen, men glæder sig til at være præst på landet. Jeg kommer jo fra Viby ved Aarhus, som mere eller mindre er vokset sammen med Aarhus. Så jeg kommer selvfølgelig fra Aarhus, hvor der bor rigtig mange mennesker, til Ejsing, hvor der bor markant færre mennesker. Men igen, så er der den landsbystemning her, som jeg synes er interessant. Så jeg ved godt, folk taler om den rådne banan osv., men der sker jo ting herude. Der er jo heldigvis nogen, der har opfundet begrebet vandkantsdanmark i stedet for. Så det må man jo holde fast i. Det er menighedsrådet, der udvælger og ansætter præsten til et sogn. Det er derfor også vigtigt, at menighedsrådet vælger den rette til netop deres sogn. I Ejsing faldt valget på Mia Dyrborg Knudsen. Jamen, det er sådan set en meget god grund til. For jamen, det er jo ud fra hendes ansøgning og de papirer og udtalelser, hun er med. Og så har hun også en vikariat i de to nærbosogne i Ryde og Handbjerg. Og hun kom også som de her til Ejsing, og vi kendte sådan lidt, ligesom lidt til hende i forvejen. Og jamen, Mia, hun er nemt snart med og hun kan nemt snakke med mennesker også, og derfor hun møder dem på de veje. Og jo, vi synes, hun passer rigtig godt ind i en landsbysamfund som Ejsing. Jeg tænker først og fremmest, så skal jeg lige finde mig til rette.
Altså, jeg kommer ikke sådan med en revolution i baglommen og siger, nu skal der ske det og det. Jeg skal prøve at se, hvad har Vilhelm Værge gjort, og så følge lidt i hælene på ham. Jeg ved godt, man siger, hvis man altid går bagefter, så kommer man aldrig foran. Men jeg tror lige i første omgang, så tror jeg, det er klogt lige at se, hvad er det, der kører, som fungerer rigtig godt her. Og så kan det være, at jeg kommer med nogle idéer, når jeg har ligesom set, hvad er det, vi gør her. Og så kan man sige, så vil jeg jo også altid kvæge kønnet og kvæge min alder, så vil det jo være noget anderledes, end det har været før. Og netop angående det med kønnet, så er Mia Dyreborg Knudsen faktisk Ejsings Sogns første kvindelige præst. Jamen det er så spændende, for det har vi så rigtig prøvet, men altså nu tror vi, at den bedste kvalificerer, så tændte vi som løb smøg, om det var en kvindelig eller mandlig, så... Det er, nu er altså mere, der skal have embed her i Ejsing. Altså, jeg bestræber mig på at være præst, når jeg tager kjolen på, og ikke være kvinde. Altså, det ligger mig egentlig meget på sinde, at det ikke det man er som præst, når man står herinde. Og så skal man egentlig lægge sit køn af sig, så meget man nu kan det. Det er en særlig festdag i Ejsing Kirke i dag. Selve det formelle ved indsættelsen af præsten håndteres af provsten fra Holstebro, med godkendelse fra biskoppen i Viborg Stift, samt Kirkeministeriet. Jamen, nu er jeg jo præst. Nu er jeg jo indsat i Ejsing. Så før har jeg været på besøg her, og nu hører jeg til her. Når du så får besøg af nogen, som ikke har set hverken Vor Frue Kirke eller Skive Kirke før, hvad for en kirke tager du dem så med ind i først? Ja, det vil være en gamle. Det er ingen tvivl om det, at der er kalkmalerierne, og der begynder historien jo. Det er sådan ligesom at starte forfra, ikke? Og ud fra den vokser så. Og ofte så går det så lang tid over i den gamle kirke, at man bare når bare lige en lille smuttur og ind i Skive Kirke og konstatere, at det er noget helt andet. Hvordan er de her kirkerum så at arbejde i? Fordi der er jo alt andet lige meget stor forskel på den gamle kirke og den nye kirke. Det er først og sidst et stort privilegium at få lov at opleve den meget forskellige stemning, som de to kirkerum kalder frem. Og det er stemninger, der er lige vigtige. Både det intime, det stille, det sådan et rum, hvor man kan sidde lidt skjult og putte sig i Vor Frue Kirke. Og her har man sådan, det er næsten lidt katedralagtigt. Men begge dele er vigtigt, også i dag, at vi har plads, kan differentiere på den måde også. Hvornår bruger I så hvad? Altså, hvordan finder I ud af sådan i hverdagen at bruge Vor Frue Kirke og den her sådan til forskellige ting? Altså, hovedreglen er, at der vil altid være en højmesse. Den, altså hovedgudstjenesten her i den røde kirke. Det hedder den røde kirke sådan til daglig. Den røde og den hvide, ikke? Eller den gamle og den ny, selvom den nye også er ved at være gammel. Men der er næsten altid, det er i hvert fald med meget få undtagelser, højmesse kl. 10 søndag formiddag her. Og der er langt de fleste barnedåb også. Nu har I jo to kirker, som efterhånden har en del år på banen til sammen. Er der nogle særlige ting, I sådan er særligt stolte af, noget I gerne viser frem, når folk er på besøg? Om det er nærmest det hele. Det lægger vi da ikke skjul på, at vi er meget stolte af at have to meget smukke kirker. Og også vores kirkegård er umanerligt smuk. Og meget velholdt og ligger helt en unik placering ned til Ådalen. På den her tid af året, der er det en ren park. Men ellers så er klenodien
i kirkerne, det er naturligvis kalkmalerierne i Vor Frue Kirke, som er den egentlige attraktion. Fordi det er en meget sjælden samling af billeder. Hvad er det i grunden for en historie, de fortæller, altså de her malerier, som er malet på hvælvingerne i kirken? Ikke bare i Vor Frue Kirke, men sådan generelt? Altså helt konkret fortæller de nok om den katolske kirkes reaktion på den begyndende reformation. Og det er meget spændende, fordi årstallet på kalkmalerien, det er der ingen tvivl om. Det fremgår flere steder, 1522, og så er vi lige der, hvor det hele begynder virkelig at brænde på i Danmark og i Europa med hensyn til Luther og alt det, der sker i kølvandet af det, som han startede dernede i Wittenberg. Og her i Danmark er det ude i Viborg, Haderslev og Viborg, Viborg med Hans Tausen. Og mange vil sige, at billederne oppe i Vor Frue Kirke, det er den katolske kirkes modtræk og viser sig forgæves forsøg på at stoppe de nye tanker, der er på vej. Tør du pege på en, altså du har jo arbejdet her nogle år efterhånden, tør du pege på en favorit af de to kirker? Nej. At man kan bruge Google Street View til at tage en virtuel tur på gaderne i en hvilken som helst by rundt om i verden, er efterhånden et velkendt fænomen for de fleste danskere. Men nu kan man også tage en virtuel tur gennem Budolfi Kirke og Klosterkirken i Aalborg. Vi tog med Google-fotografen på arbejde, da Klosterkirken skulle foreviges. Og når jeg kigger her, så kan jeg se, at der er jo helt naturligt at tage ned igennem skibet her eller ned igennem kirken. Fotograf Bent Frost tager bestik af sit næste motiv. Klosterkirken i Aalborg. Kirken skal gennemfotograferes til internetsiden Google Street View, så man kan tage en virtuel tur rundt i rummet. Den visuelle oplevelse, som man får, når man ser billedet, det svarer til at gå turen selv. Det er at gå ind og stille sig og kigge rundt og kigge op og ned. Det er Budolfi Kirke og manden her, der har hyret Bent Frost til den usædvanlige fotoopgave. Jeg tænkte umiddelbart, at det ville være rigtig fint, fordi vi i forvejen har gjort os temmelig mange anstrengelser, tager jeg roligt sige, og har haft et meget stort arbejde med at gøre Klosterkirken mere kendt, end den er. Derfor var der heller ikke langt fra tanke til handling, da muligheden viste sig for at gøre Klosterkirken kendt på Google. En virtuel vandring i sådan et rum er jo en måde at lære rummet at kende på, specielt også for folk, som ikke i forvejen kender kirken. For Bent Frost, der er certificeret af Google til netop denne type fotoopgaver, er det da også fast standard, at billederne skal være så naturtro som muligt. Vi tager det uden blitz, og vi tager det på den måde uden noget kunstigt lys. Så det er det lys, som er på stedet. Det kommer til at se ud, som det ser ud, hvis du går ind selv og kigger rundt. Udover Klosterkirken kan også Budolfi Kirke ses på Google Street View. Tilbage i oktober 2013 lancerede Aalborg Stift tre ganske særlige øl, nemlig dem her, de såkaldte reformationsøl. Det er nemlig sådan, at i år 2017 er det 500 år siden reformationen begyndte i Tyskland. De tre øl var oprindeligt tænkt som en midlertidig regional reklame for reformationsjubilæet, men sådan kom det langt fra til at gå. I dag, lidt over et halvt år efter lanceringen, der er de tre øl en landsdækkende succes, og bryggeriet bag har til tider svært ved at følge med efterspørgslen. Der er fortsat fuld gang i produktionen af reformationsøl på bryghuset Vendia i Hjørring. Der er stor efterspørgsel på det, og ikke kun her i lokalområdet, også ude i mere eller mindre hele landet. Siden oktober sidste år har bryghuset produceret og solgt en særlig serie reformationsøl forud for reformationsjubilæet i 2017. Vi håber på, at vi får bredt budskabet ud til en bredere skare, fordi der er jo mange i Danmark, der interesserer sig for øl.
Men hvad der dengang blot var tænkt som et lokalt reklamefremstød, er i mellemtiden blevet til en landsdækkende sællert. Jeg tror egentlig, man nok havde regnet med, at det var sådan en engangsting, ikke også? Og så var det egentlig det, nyhedens interesse, men det er det så ikke. I de knap 8 måneder, de tre reformationsøl har været på markedet, er ordrene væltet ind hos bryghuset Vendia fra hele landet. Fra København, fra Fyn, Sønderjylland, Midtjylland, Thy, hele Nordjylland. At det netop er øl, Aalborg Stift bruger til at markedsføre reformationsjubilæet, er der heller ikke tilfældigt. Øllet er en fast bestanddel af Luther og hans liv. Fordi det er det mest almindelige i samtiden. Vandet har man jo respekt for man er bange for, at det kan være forgiftet osv. Så derfor så er øllet det mest almindelige, man drikker. Al mælk, det bruger man til smør og ost, så det er ikke det, man drikker. Det er øl. Præcis hvor mange reformationsøl, der er blevet solgt, vides ikke præcist. Sikkert er det dog, at det er flere tusinde. Og Bjarne Olsen er ikke i tvivl om, at det kan blive til mange flere. Jeg tror, der kommer nogle forespørgsler både fra Norge og Sverige. Axel, når kalenderen den siger 2017, og det er tid til reformationsjubilæum, skal du så også fejre det? Selvfølgelig. Man kan ikke være præst i den danske folkekirke uden at fejre det. Men det bliver nu ikke som præst i Skive, i det jeg er sådan lige ved at være på vej væk fra embedet. Har kun ganske kort tid tilbage, så det håber jeg kan få lov til at fejre ude i Viborg, for eksempel i Domkirken. Det kunne være et passende sted. Det var ligesom derude også det her på egen begyndte for alvor. Det vil jeg ønske dig god fornøjelse med, og mange tak, fordi vi måtte besøge dig, Vor Frue Kirke og Skive Kirke. Vor Herre bevares er slut i den her omgang, men kig endelig med næste gang, når vi kigger indenfor i en ny kirke fuld af gode historier. Tak for nu, og på gensyn.